Jeg hedder Gugge. Jeg er 52 år gammel. Og jeg hedder Dr. K, når jeg er hospitalsklovn. Før jeg blev Dr. K, der var jeg også klovn. Der var jeg artist, cirkusartist, gøgler. Og det har jeg lavet i de sidste 25 år. Altså, en typisk dag tager mit kostume på. Jeg forbereder mig ikke sådan mentalt, enten lige 5 minutter før, hvor jeg sådan tænker, så, og så siger jeg til mig selv, jeg er sød. Så går jeg ind allerførst på ambulatoriet, og lige det venteværelse der. Så præsenterer jeg mig selv. Det er mig, der er Dr. K. K, det står for klog. Det kunne stå for klovn eller kilden. Eller... Og så spørger jeg dem, hvad de hedder. Og det behøver de ikke at sige, hvis de vil sige det, hvis de bliver helt. Så går jeg over på afdelingen, og så er jeg sådan typisk på gangene og i lejestuen. Og lidt frem og tilbage, der kommer en lille barn derinde, ikke? Og det er bare sådan, og det er bare stort det hele, og det er bare de der forestillinger, man kan gøre sig som barn nogle gange. Så der kommer en eller anden, i det her tilfælde en klovn, og ligesom kan indføre en eller anden form for normalitet i al sin absurditet. Og så begynder vi at lege, ikke? Og så siger vi, så kan vi, og så er vi nede på jorden igen, i modsætning til, at man bevæger sig rundt i det her fuldstændig surrealistiske landskab af hvide kitler og mærkelige ting, man ikke forstår, og man kan mærke, at mor eller far er lidt nervøs også, så tager jeg ind på stuerne, dem som ikke jeg har mødt. Ah! Er væk? Den er forsvundet. Ingen kan... Og når man lærer noget i skolen, så lærer man også noget om hemmeligheder og bruge hjernen og regne ting ud. At det handler meget om at ture hele tiden. Det der med, at man banker på en dør og åbner, og man ved ikke rigtig, hvad der er derinde. Om der er et barn, der ikke vil snakke med en, eller er ulykkelig, eller almindelig bare glad og gerne vil have en klovn, så er det jo nemt, kan man sige. Man skal have en eller anden form for en god fornemmelse for andre mennesker og situationer. Ligesom bare være der, se hvad der sker og reagere på det. Mere reagere end at agere. Vi bliver også nogle gange inviteret af sygeplejersken eller lægen til at komme med ind til undersøgelsen for netop at aflede barnet. Men så er det jo ligesom at prøve at få barnet til at kigge på mig, i stedet for at... Det er noget, der bygger op, og det vokser og vokser ind i hovedet, ikke? Og hvis man kan bryde den, ikke? Så meget vundet allerede, ikke? Så rent så går jeg lige en tur rundt og siger tak for i dag, og det var hyggeligt, og have det godt, og det samme til personalet. Og... Så jeg arbejder jo på hospitalerne effektivt 9 timer om ugen, 3 gange 3 timer. Man kan sige, at udover transporten, så skal man ligesom spritte sine rekvisitter der. Vi skal være meget forsigtige, vi går og spritter alt og os selv og det hele i tide og utide for ikke at bringe splint rundt, fordi vi kommer rundt på over det hele på hospitalerne. Altså, hvis der har været en eller anden situation i løbet af en dag, hvor jeg er sådan, det var ikke godt, eller var det godt, eller skulle jeg have gjort derinde, og så sidder jeg jo typisk i bilen og tænker det igennem. Og hvis der er noget, der bider sig fast, så har vi jo supervision. Jeg har min supervisor, som jeg kan vende de der ting med. Altså, man er ikke ude for at frelse verden, man skal bare være en god klovn.